Hej med jer, og hjertelig velkommen her til Jonas og Pernille hjemmeside. Og her kan I se alle det, I har lyst til at se. Hvem er vi? Billeder, film, klip, konkurrence, ugebreve og alt muligt ting. Og du kan logge ind, og du kan søge ugebreve og alt muligt. Men hvis du vil vinde en rigtig sej DVD, og den film hedder Bunkerne. Og den er rigtig god. Skynd jer og gå ind på vores hjemmeside. Og så kan I se svare spørgsmål, så I kan vinde den fede film Bunkerne. Den er rigtig god, og den er også lidt uhyggelig. Så, men skynd dig skriv, gå ind på vores hjemmeside, der kommer her og træk den herovre over mig. Lige herovre over mig. Så kan I se det. Skynd jer at gå ind og gøre det. Jeg vil love, at der kommer flere konkurrencer. Skynd jer og gem endelig i vores hjemmeside. Og det gør, at I kender os desværre, men det er sjovt at holde øje med os og kigge lidt omkring. Så hvis I ikke kan finde det, så skriv på YouTube på vores kanal. Men vi ses. Hej hej.